Den 25-årige brasilianer scorede 6 mål for Randers i efteråret. Nu er han på banen for klubben her, der ligger 42 km længere mod vest. Inden fra de forskellige kanter. Gravgaard kommer flyvende, og Mota! Ja, Mota, en enkelt chance, og så har brasilianeren udlignet. Det viser sig altså, at de kom for langt ned i banen herfølge. Ja, og frem for alt fik de åbnet for kanten, og det betød, at Keller fra højre side kunne slå den ind i boksen. Og der er indlæggene altså betydeligt mere farlige, end de har været. Se her, et godt indlæg fra Keller. Gravgaard går op. Mota tæmmer med brystet, og lige efter den bog, som Ove Christensen gerne ville skrive. Det er derfor, Gravgaard er der. Han skal ligge og tage de her indlæg, og så skal Mota og hvem der ellers er deroppe sørge for at gøre arbejdet færdigt. Og nu skal det blive spændende at se, om de holder Gravgaard fremme. Det vil jeg gøre, hvis jeg var Ove Christensen, fordi det kan det ikke et utroligt pres på at følge. Fabricius med den. Og gør Thyssen det samme. Andy frem mod Mota. Ligger der i hullet mellem Lindqvist og får også score i Mota. Kommer udenom Ulrik Lindqvist. Og det kikser med kommunikationen ned i Midtjyllands forsvar. Godt set aflevering om Motas tredje forårsmål for Viborg. Var braget sidste søndag i startopstillingen til opgør mod FCK. Ove Christensen, Viborgs cheftræner, har bestemt ikke været tilfreds med hans træningsindsats her i foråret. Kom til Viborg lidt ude af form, og alligevel var han altså i stand til at score her. Og når op nu på i alt 9 mål i SAS-ligaen. Scorede 6 gange i efteråret for Randers FC. Tingstad med hjørnespark kommer igen tæt, og den går ind. Mota til 2-0.
Bolden sejler over Lasse Heinze. Det Viborg har forsøgt i alle frisparkene og hjørnesparkene. Høje indlæg tæt ind mod Lasse Heinzes mål. Og prøv at se, det er godt sparket af Thomas Tengstedt det her. Og der går den over Heinze, og så står han der, Motta, og kan skrabe bolden ind, eller hætte bolden ind til 2-0. Arleby over til Thomas Tengstedt. Og lige ved at blive godt, den lever nu der, og Fabricius, og så kommer Motta og skraber den ind over stregen. Lidt tilfældig og meget held havde Viborg den der, men 2-0 ved José Motta. Hans femte mål i sæsonen indlægger der, som rammer fri, og så kommer Fabricius godt aggressivt til, snupper den lige for næsen af målmand Lars Winter, og Motta er lynhurtigt over reposten der. 2-0 til Viborg. Brasilianeren har scoret i begge sine tidligere kampe mod Herfølge. Og han gør det igen. Super teknik, super spark af brasilianeren, der tager Morten Kramer på flade fødder, fordi han næsten ikke tager noget tilløb til sparket. Mottas 12. sæsonmål, og det skal selvfølgelig fejres. Selvom Herfølge både var foran og bedst, lykkedes det altså på forunderlig vis Viborg at komme til pause foran 2-1. Sidste mål altså sat ind af herren. Motta bliver det.